se, så kan de holde på tingene. Så kan den sådan... Grab, grab stuff. Jeg hører noget, der knurrer. Hvad må det er? En zombie ind i Spider Bros gamle rum. Det er egentlig overhovedet ikke fået repareret det der. Det var faktisk Christians opgave. Det var lidt hans skyld, at Spider Bro og hele det der rum sprang i luften. Anywho, velkommen til. Det er mig, Værtinger, og jeg er inde på Matrix-serveren. Og jeg har noget, vi skal bygge i dag. Jeg synes, vi skal tilføje lidt ting til vores skibsbyggeri. Men det er ikke noget, der skal foregå på selve skibet. Til gengæld, ikke at jeg har så meget imod det her, men så er det ikke særlig, hvad skal man sige, realistisk. Ikke at der er så mange ting i Minecraft, der er realistisk, men vi skal have fjernet, planen er, at vi skal af med den her barengang. Så der skal være en ordentlig indgang, så at sige. Så det, at jeg ville bygge i stedet, det var sådan en, hvad kalder man det? Altså skibet kan jo ikke, nu ved jeg godt, den har ingen bund lige nu. Det skal det have på et tidspunkt. Og det er højst sandsynligt noget, der tager lang tid at bygge, så det bygger nok off-cam eller laver en speed-video. Det ved vi ikke, det finder vi ud af til den tid. Men det er meningen, at båden sejler sådan så tæt på land som overhovedet muligt, så er der sådan en platform, hvor man kan stige af på, og så kan man sejle i mindre både frem og tilbage, så man ikke støder på grund. Og det er simpelthen den platform, som det er ved bygge. Og nu kan jeg se det ret langt ned her, så det kan godt være, at jeg slet ikke har taget nok træ med. Fordi det er meningen, at... det træ, der er nede i vandet, det skal være dark oak. Og alt andet er ovenover skal være almindelig oak. For det, der er nede i vandet, når hvis det er dark oak, så ligner det, at det er, har været nede i vand. Så det er en rigtig god detalje. Det er fed detalje, så at sige, synes jeg. Men jeg skal lige tænke mig om her, hvordan vi skal gøre det her. Fordi at det er meningen, eller var meningen, vi skulle have sådan en slags broagtig ting ned fra skibet af. Så spørgsmålet er, om vi skal prøve og så begynde at bygge den først. Og så og så bygge platformen bagefter, fordi jeg ved ikke, hvor langt væk den der hænge, eller hvad skal man sige, jeg tror bare, det bliver bræt, eller skal forestille et bræt, der er bare blevet lagt op, så man kan gå ned, hvor langt den skal være. Men yes, den tager vi derfra. Så er der lige hurtigt forbygget sådan en. Du risikerer at drukne, eller lufte, hedder det lufte, hvis det er, du bliver i overfladen. Nå, det må du selv hygge dig med, kan jeg vel ikke bruge det. Forbygget sådan en lille bjælke, eller ikke bjælke, en planke, der ligger op her. Så skal vi bare bygge platformen. Jeg tænker, at vi skal have platformen her. Og så skal vi bare ned til bunden. Så skal vi til den kedelige proces med at synke som en sten mod bunden, mod vores afgrund. Og vi kan se, hvordan at overfladen forsvinder langsomt væk. Så, nu er vi hernede, så er vi fri for det vis. Nej, det var de forkerte blokke. Bare rolig, jeg har en god respiration hjelm på, så I behøver ikke bekymre jer for om. Der var lidt mange om'er. Om jeg skulle drukne, det gør jeg ikke. Så når man så sætter man dem der. Og så skal vi lige have sat nogle herover også. Dem der som en af dark oak. Dark oak, det ligner det, som jeg sagde lige før, at træet har suget vandet til sig. For det gør træ, når det er nede i vand. Så bliver det sådan lidt mørkt og sådan sjovt. Ja, man kunne måske også bruge spruce wood, men jeg synes bare, at Dark Oak Wood er så meget pænere. Og så var planen sådan set at bruge det her bagefter. Ja, se. Kan I se kontrasten? Det er det, vi går efter. Så er det der, at jeg ikke ved, om jeg skal bruge half-slaps eller almindelige blokke. Og jeg tænker lidt at bruge half-slaps, fordi så et, der spawner ikke monster, og to, det ser lidt pænt ud, at det er sådan... Så derfor så skal jeg faktisk vand. Træet skal ikke være nede i vandet. Det skal være lige over vandet. Så altså, det bliver sådan her rundt om. Okay, det var huslæg sådan der. Jeg håber ikke vandet kunne stemme. Det er godt. Jeg troede, jeg klikkede der. Sådan der. Sådan her rundt om, ikke? Og så, hov, det var Facebook. Det skal I bare ignorere. Sådan der. Ja.
Sådan der, og der var den igen. Yes, jeg bygger lige lidt videre her og slukker for Facebook, så jeg ikke behøver at tro, at det er jer, der sidder for Facebook-beskeder. Meget, det må I jo sgu undskylde. Og så, så kommer vi lige tilbage, når vi har lidt mere færdigt resultat. Se, så er planen, at man skal gå op her, i stedet for det om bagved. Og så har jeg så fjernet en masse åkander her, fordi at det er så dårligt til at gå og gøre ting, samtidig med at snakke. Jeg fjernede en masse åkander for at undgå, at folk begynder, eller Christian, for helvede Christian, nej. Christian, han løber bagom, jeg skal også have lukket den af, og så skal vi også have fjernet vores påhængsnoa. Når vi har fået flyttet alle dyrene. Men til at starte med vil jeg lige sætte nogle ukender i hvert fald. Virkelig, jeg fjernede. Nå, jeg havde 64 her. Okay, jeg tror lige, jeg var løbet tør for ukender. Jeg tænkte oprindeligt, det kunne være sjovt. Ja, at have en masse ukender. Men de skal ikke være sådan, at man bare lige kan løbe lige ud. Det ville sgu det ville være for nemt. Der må godt være lidt hopperi måske. Eller steder, hvor man måske lige hurtigt kan falde i. Samtidig kan man vel godt få lov til at løbe hele vejen. Det er jo meningen, man skal sejle herfra, så ind til land igen, med mindre både, og så på den måde fragte tingene ud til skibet. Og så til det skal vi faktisk også have bygget en kran. Det er en idé, jeg faktisk sidder og finder på lige nu, sådan en slags kran her, sådan så man kan hejse tingene ind over skibet og sådan ned. Fordi det er jo ikke alle tingene, man bare lige kunne flytte med håndkraft. Og så vil det også være meget nemmere, at man kan flytte mange ting på én gang, i forhold til, at man skal bruge 20 mand til at flytte en masse tyndere ting og sager. Men der skal også være nogle ting, ud over, at der skal jo ikke bare være helt bare derude, fordi der står jo store ting, folk parat til at læse på. Men inden der, vi lige laver lidt detaljer der, og han sidder, han knurrer og brokker sig ham der. Så er der spørgsmålet om, hvad den her Diamond Pickaxe, den skal hedde. Og der var rigtig mange gode forslag. Og hvis jeg lige hurtigt kan finde nogle af de forslag frem. Det ville være smart, hvis jeg havde fundet den video frem til at starte med. Og skal vi se, om vi kan... Sådan der, lad os se her. Hvad er der forslag? Folk skriver, pickaxen skal hedde Silky. Og så er der en, der skriver, at pickaxen skal hedde Bobs. Eller ikke Bobs. Skal hedde Bob. Så er der en, der hedder Silky Piggy. Berlingeren. Det ved jeg ikke, hvorfor han... Det var ikke det. Han Silke 2000. Silk Tux Hakke skal hedde... Opsamleren, skriver han. Eller også skal den hedde Samleren. Så er der en, der skriver... Jeg synes, den skal hedde Lars. Og så er der en, der skriver, den skal hedde onkel... Hvad fanden? Jeg sad og kiggede på kommentaren i stedet for, og så kommer der bare sådan en der. Sådan der. Den skal hedde Lars, skrev han. Så er der en, der skriver, den skal hedde onkel Joachim. Og den synes jeg faktisk var rigtig sjov. Fordi det er jo en grådighed. Den synes jeg var sjov, men den passer bedre. Det her, jeg vil sige. Den passer bedre til en Fortune pickaxe, fordi den giver Fortune. Og når jeg siger i forhold til onkel Joachim, så er det onkel Joachim for en and. Fordi han er jo en grådig and. En nærig and. Han har en stor formue. Hver eneste video. Slimes. Oh, shit. Så hvis næste gang jeg får muligheden for at navngive en silk, en fortune pickaxe, så kalder vi den for onkel Joachim. Men lad os prøve, lad os vælge silke. Der er en hel masse, der skriver silke, så jeg tror sgu, vi kalder den silke. Vi lader demokratiet bestemme den her gang. Hvor har jeg ikke nok det? Stod lige sådan. Kan jeg høre alle kyllingerne der? Det beklager jeg, hvis det er. Det larmer rigtig meget, men altså... Det er jo ikke, fordi det larmer så meget hver eneste gang. Silky Way. Ligesom Milky Way. Så har jeg også fundet på lidt. Så det bliver Silky Way. Jeg håber, I er tilfredse med. Så hvis der er nogen af jer, der synes, I vil have snydt over, at den hedder Silky Way, og ikke kun hedder Silky, så må I lige brokke jer sødt og venligt ned i kommentarerne, ikke også? Men op skal vi, fordi at det var kun lige en hurtig sidegeschæft, det her.
Vi skal have nogle ting herindefra, og det er ikke køerne eller dyrene eller noget som helst andet. Det er heller ikke påhængsnoha, hvis han stadig eksisterer her. Hvor er han egentlig henne? Er han gone? Er han død? Skulle ikke undre mig, hvis han er død. Kunne jo teknisk set godt have stukket af. Kunne teknisk set også godt have blevet dræbt af en zombie, der spawnede et eller andet sted. Og det kan også være, at det er elden, der har stjålet ham. Nå. Jeg tænker, vi kan bruge nogle af alle de her. Fordi at det her design, eller hvad skal man sige, det her, den her idé med at have sådan nogle her stående her, passede faktisk meget godt hende til vores platform derovre. Jeg glemte at lyse op. Der er en creeper derovre. Huja! Nej! Jeg troede lige, han skulle til at springe i luften og sådan noget, fordi jeg laggede eller sådan noget. Så havde jeg givet Christian skyld. Nej. De er der, men de er der ikke. What? Usynlige kister? Jeg har fundet ud af, hvordan man laver usynlige kister. Okay, det er jo selvfølgelig et problem, når det er, vi vælger at lave tingene sådan et hak længere nede i niveau, end hvad er. Men det ser bare så meget pænere ud. Så må vi sige, at hvis de ting, de står på et overpåret plateau. Yes. Det er det, de gør. Der står en kiste der. Altså, jeg kan ikke arbejde med usynlige kister. Helt ærligt. Hvor er particles? Nå, det er på grund af alle de der ting. Hvad sker der, hvis jeg sætter sådan en her? Så dukker den op. Super. Fint. Så arbejder vi med det i stedet. Jeg synes det slet ikke, det her det ser dårligt ud. Men vi skulle gerne have den kran der, så vi kan jo lige så godt komme i gang med at bygge den. Og den har jeg jo besluttet skal stå lige her. Den kommer nok til at rave lidt ud over. På den her måde forstået. På den her måde. Hvor det jeg prøvede at sige. At den skal være lige her. Men jeg har inde i Creative har jeg bygget en kran, som jeg er rigtig godt tilfreds med. Så vi skal sådan set bare bygge den. Og så skal jeg prøve at se, om jeg kan snakke imens. Det, at jeg tænkte med kraven, det var, at den skulle have sådan et... Hvad skal man sige? Den skulle have lidt Minecraft-look. Og tingene ser jo ikke så moderne ud i Minecraft. Jeg kunne godt have bygget en eller anden ud af gul. Eller kunne jeg det? Det kunne jeg nok egentlig ikke i sidste ende. Men det besluttede jeg mig for ikke at gøre. I stedet så bliver det så det her. Nu skal vi lige se her. Fordi jeg tror faktisk, jeg har meget mindre plads, end jeg lige havde regnet med, eller hvad jeg har bygget efter. Min pickaxe. Silky Way er allerede ved at gå i stykker. Hold op. Det er fordi, at vi har lavet en... vi har gravet ud hernede, mig og Christian. Der er blevet gravet godt og grundigt ud hernede til vores villagerby under vandet. Det kommer til at se rigtig godt ud. Der er en kæmpe slime dernede, som altid. Jeg har ikke nogen enderpearls, så skulle jeg aldrig være hoppet i vandet. Nå. Men. Sidgevæg vil jeg gå i stykker. Der er 37 use på den, så vi kan sgu nok godt overleve. Vi skal bare lige huske at holde øje med den undervejs. Okay. Jeg skal lige fjerne det her igen, fordi at... Jeg skal lige se. Jeg skal have et 3x3. Mindst. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja. Har jeg et 4x4? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Et 5x5 kan jeg ikke rigtig opnå. Fordi så skal jeg fjerne den, og det har jeg ikke lyst til. Så skal vi elevere. Ryk den her et hak højere op. Det tror jeg ikke, vi gør. I stedet så gør vi det sgu bare på den måde, som jeg... Eller ikke oprindeligt, men... Vi laver den bare et hak længere nede. Det går nok. Kommer ikke til at se så slemt ud. Og så kan vi også få det der i, så det ligner, hovsa. Nej, ved du hvad, den half-life gider vi slet ikke have.
Vi kan gøre sådan her, så kan vi fjerne dem på den her måde. Så de kan blive se ordentligt ud i stedet. Okay, op, op, op. Yes. Skal den være lige her, eller skal den være sådan rykt i en hak længere ind? Vi rykker en hak længere ind. Så synes vi skal også fjerne de der. Sådan der. Og de her skal også væk. Yes, og så skal vi lige sætte nogle nye. Nye stykker træ. Men altså, jeg er så dårlig til at snakke, mens jeg bygger, fordi at især hvis det ikke er noget, jeg sådan har bygget rigtig mange gange før, så bliver det sådan noget med, at jeg skal sidde og koncentrere mig og sådan noget. Præcis, så sætter jeg blokket forkert, og solen er ved at gå ned, og så kommer der zombie, og så dør jeg, og der er creeper, der springer mig i luften, og story of my life, siger jeg bare. Så er det, jeg vil bruge noget dark oak. Vi har også noget spruce wood. Det ser ikke så meget anderledes ud, men jeg bruger dark oak til det her. Den er, som sagt, den skulle have sådan et rustic look. Rustic look, fordi at det er Minecraft. Og derfor kommer tingene til at se meget sådan, hvad skal man sige, middelalderagtige ud. Og meget automatisk, man kan ikke rigtig gøre så meget ved det. Så det må vi bare leve med. Og det tror jeg nu også godt, vi kan. Men jeg synes, den her den blev rigtig flot. Og det er jo sådan meget nemt for mig at sige, fordi jeg ved jo godt, hvordan den allerede ser ud. Men jeg hyggede mig i hvert fald med at bygge den i hvad hedder det, creative. Men vi kan faktisk også... Hov, det var da hovedslag ikke. Nej, det kunne, vi kunne ikke gøre det, som jeg tænkte. Jeg tænkte, vi kunne sætte en hashlab dernede, men det kan vi jo ikke, fordi det der er allerede en hashlab i forvejen. Og man kan ikke sætte en hashlab, der ikke hører til den blok ovenpå en hashlab. Men mange af de her ting blev inspireret af byggerier af Gris 1000. Jeg sad og kiggede på nogle af hans bygninger, og så tænkte jeg, hvordan kan jeg inkorporere hans stil, fordi jeg godt lide hans stil. Gris 1000, han er en rigtig dygtig bygger. Og så tage den med i min. Ej, jeg kunne godt bruge Enderpulse. Oh, all in squid. Little squid of squid. Og hvordan kan jeg inkorporere hans ting ind i min stil? Og så, jeg tror, jeg har ramt det meget godt. Jeg har taget mange af principperne fra Gris' byggerier. Og så taget det med i det her design. I mit design.
tilføje endnu flere detaljer. Woo! Det her, det er så den kranen, den kan køre ud på. Men det tager næsten lige så lang tid at bygge det her fucking stillag, som det tager at bygge alt andet. Hvor langt det er? Næsten. Burde talt. Tada! Duk, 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 duk. Åh, det er godt. Det er quality Minecraft, det her. Nå, men jeg tænker, at den har lige... vi kan lige se den hurtige på afstand. Jeg burde fjerne det, stillads. Nej, men jeg skal bruge det, så den går til at fjerne det. Se, synes I ikke... jeg synes altså, den... den er... den begynder... ja. Kan du svømme, egentlig? Hvordan har du det med at svømme? Nej. Nej. Nå, så gider jeg ikke lege med dig. Så jeg tænker, at den har lige samlet noget op der, så mens den svinger rundt, så er den ved at fragte det helt ud fra enden. Så den er sådan nærmest i gang med at svinge rundt. Der skal også være noget modvægt i den anden. Så den har sådan på halvvejs der. Vi tager det på den der, ikke? Der har den sådan nogle kister og andet gøjl udstyr parat. Hvor blev vi enige om? Var det ikke lige over den her? Den her? Skal vi lige fjerne det herude også. Som den skal have svinget ind over skibet. Hvorfor siger det Er det ham, der siger Jeg har aldrig prøvet at smide pigmen i vand, så det skal jeg ikke kunne sige. Hvad sker der? Er det dig, der går og siger hele tiden? Du skal ikke tisse i vandet. Du forvirrer mig helt vildt meget, mand. Jeg prøver at bygge her. I der er vi. Der var den. Ja. Men nu er jeg altså i gang med at bygge her. Så den har hejst tingene op. Og er ved at fragte dem ind. Og jeg synes, den er i gang med at fragte en workbench. Så kan vi tage, hvad andre materialer findes der. En dropper måske. Og en kiste i hvert fald. Jeg mangler mere stilas. Hvor mange der? Sådan der. Så det her, det er dens opsamlings-ting. Krog. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det er vel også fint nok, fordi jeg arbejder ikke med det. Det vil være, hvis jeg arbejder med den slags. Så skal der lige være sådan en der. Og sådan en. Og sådan en. Så kan de holde på tingene. Så kan den sådan... Grab stuff. Jeg synes, det ser godt ud. Jeg fandt noget vandet. Story of my life. Og så kan vi lige... Modvægten, det er nok det kedeligste at bygge. Så den bygger jeg lige til sidst. Op her. Og så kan vi lige tage en enkelt kiste. Hold op. Nej, hvad sidder jeg fast i? Sådan der. Vi tager den her kiste. Sådan der. Again, real tight of your bare så du er klar over det. Så den skal være der, og så skal vi også have en workbench, men jeg kan godt lide dem, der er i forvejen, så vi laver bare en ny. Jeg gider ikke til dem fra gruppen der, fordi jeg synes, det passer godt ind. Den kommer i midten, og så sagde jeg, at jeg gerne vil have en hopper. Skal vi se, om jeg kan huske, hvordan man laver en hopper. Det er noget med, at man skal bruge en kiste, er det ikke? Så vi kan starte med at lave en kiste, og så skal vi skaffe noget jern. Har vi noget jern tilbage ind i den her kiste her? Jeg har ellers ryk her. Nej, der har vi kun de værdifulde. Jeg har jern her. Så gør vi det bare på den måde. Så er det noget med et V. Ej, hvor lang tid siden jeg lavede hopper. Er det ikke sådan her? Finder vi ud af det? Pro Minecrafter. Nu er det ved at blive nat igen. Det betyder, at vi har optaget en hel del tid. Bum. Så nu. Hov.
Og så skal, vi fjerner også lige de laser, for vi skal slet ikke arbejde der mere. Så hvis vi lige hurtigt ser den på afstand af her. Prøv at fjerne lidt stilas. Det eneste, der skal laves, det er... er modvægten, og fordi vi er afsnittet ved at trække lidt ud, så bygger jeg den i off-cam, og så klipper vi tilbage, hvor det er, at jeg har fået bygget den, og så kan I lige se det helt færdige resultat. Men jeg vil lige fjerne stilaset her først. Problemet er, at nu har jeg fjernet, så jeg ikke kan komme derop. Og ja, jeg skal bygge stilas for at sætte modvægten på, men jeg bygger et bedre stilas end det her. Jeg burde næsten have sådan en stilas-counter i den her video. Og for at se, hvor mange gange jeg har sat stilas. Ellers, hvis der er nogen, der har lyst til at se videoen helt forfra, så tælle, hvor mange gange jeg har sagt stilas. Så skriv ned i kommentarerne, hvor mange gange jeg har sagt stilas. Med, inklusive de her gange, jeg har sagt stilas. Se, kan I se? Se? Åh. Ej, den er sgu da fed. Ej, nu skal vi skal lige sove igen, fordi vi skal se den ordentligt, og jeg skal have noget mad. Det var forkert, sådan der. Så løber vi lige nedunder, og så putte sover vi igen. Endnu en gang. Det er åbenbart hårdt at bygge kran. Så bliver man søvnig. En søvnig mor og forkår. Ja, det er godt med jer. Så, se. Prøv lige at se, det ser sgu da fedt ud. Prøv at se, den holder de der... de der ting der. Så den lige hejser den op, og så er den ved at føre den der kling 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 derud til. Og så bliver det hejst ned her. Ja. Det kan jeg godt lide. Det er flot. Okay, jeg bygger modvægten, så ses vi lige om lidt. Så er det blevet færdig. Jeg hoppede lige ned der for at sove, og nu er det blevet dag. Solen er ved at stoppe, og den lyser på vores flotte, flotte kran. Nej, jeg synes, den er blevet flot. Men jeg håber, I har kunnet holde ud det her afsnit, hvor der er blevet klippet en hel del. Og det var for at sørge for, at det ikke blev for langt. Og alligevel så blev det egentlig ret langt. I hvert fald at bygge kranen tog meget længere tid, end jeg lige havde regnet med. Men det var fordi, at jeg støttede på nogle ting og sager. Ej, så ville det for langt væk til at se den. Sådan der. Men jeg kan sgu godt lide, hvordan den ser ud. Jeg synes, den passer meget godt ind i det hele. Og det er så her, skibet lægger til, når det skal læses på med ting og sager og varer. Jeg ved, om vi lige skulle... jeg plejer ikke at gøre det, men nu gør vi det den her gang. Vi tager lige et billede af, som vi kan bruge til thumbnail. Det tager vi lige her. Se, om jeg kan hoppe rigtigt. Sådan det. Super. Det synes jeg kommer til at se rigtig flot ud. Skal vi lige trykke F1 igen? Jeg tror, vi tog billeder. Ja, men tak fordi I så med den her gang. Og næste gang, så ved jeg faktisk ikke, hvad det bliver. Men der er rigtig mange projekter i vente. Så det er bare at se med til næste gang. Så vi ses. Hej hej. Hvad så, lille bæksprut?